Nu nærmer juletiden sig, og det er tid til at trylle i køkkenet igen. Vi kigger indenfor på Hotel Dagmar, hvor Claus starter i den flot pyntede restaurant. Så er der vist, at der er julepynt her på Hotel Dagmar. Nu lægger jeg ud og laver lidt mad. Her på Dagmar, der laver vi ikke traditionel julemad, men vi laver lige lidt juleinspireret mad, så der er altid lidt juletvist over det her i december måned. Lige start med i dag at lave vores ret, vi har på kort lige nu her. Rødtunge med jomfruhummer og soufflefars, og så en rød smørsauce. Starter vi lige med at smelte en klat smør her i gryden. Får lige noget løg, en lille smule gulerødder, en lille tomater, så får lige en lille smule frisk skåret citronskal og frisk citron. Hvorfor både citron, kød og skal? Den får både saften fra citronen, og så får den lidt mere kraftig smag fra skallen. Så er lige lidt julekrydderier, der er lidt kanel og lidt anis, og så har vi en lille smule fennikfrø og en lille smule enebær. Bare lige til at give den julede effekt på saucen. Så. Nu har den stået her og hygget lidt, lige sådan lidt småsorteret det hele. Får lige en god skive svin, som lige skal stå her og koge lidt ned. Så kan man jo spørge sig selv, hvad det er for et forskningsprojekt, du har gang i der. Jamen, vi skal lige tage ryge lidt smør, som vi gør på vores flis her, som er lavet på oliventræ. Og så skal vi bare lige røde godt til saucen. Så skal vi lige lave en lille jomfrumerfars her til vores ret. Vi starter lige med jomfrumerne. Lige op i blenderen her. Lidt salt. Lige til at køre den sej med. Og så lige en røvfuld peber. Tilsætter vi lige et æg ad gangen. Og så giver vi lige en skiers fløde her til sidst. Når man laver sådan en fars, så skal man passe på, at man ikke får tilsat alt for meget fedt. Så kan den hurtigt skille. Hvis nu den er lige ved at skille, så kan man altid give den lige en lille skiers vand igen. Så har vi her nogle små rødtungefiléer. Nu har vi valgt at bruge rødtunge i. Man kan selvfølgelig bruge fiskefilet og hvad man lige har lyst til. Det betyder ikke så meget. Så tager vi lige vores fisk her og vender den på den flåede side, som er oppe. Så har vi lige vores fars her. Lige glemt det lidt ud. Og så ruller vi den bare op her. Så giver vi lige en lille dut fars her på toppen. Så har vi her til toast. Man kan selvfølgelig bruge franskbrød, rugbrød, hvad man har lyst til. Lige udstik her. Så egentlig bare på toppen. Så lige med brødsiden ned af først her. Så skal man huske på, når der er sådan noget brød her, der er sukker i, så går det monster hurtigt, at det bliver altså brunt. Så det er vigtigt, at man holder øje med det. Får den lige hurtigt en klat smør, inden vi vender den. Så tager vi bare fiskene her. Og så får den lige et skud i ovnen. 7 minutter ved 180 grader. Se, nu er den stået her og kogt ned til cirka det halve, så nu sigter vi den lige. Så har vi vores reduceret væske, vi har lavet her, som vi lige kører stavblænden i. Får den lige noget der røget smør, vi har lavet. Hvis man ikke røget smør, så kan man både købe røgessens og alt muligt. Du kan også ruge det på grillen til sommer, hvis du har lyst til det. Så stille og roligt, så tilsætter du bare den gamle smør hele tiden, så du lige får sådan en legeringseffekt på det. Så skal vi lige have smagt den til her, om den mangler noget salt eller peber. Eller noget syre for eksempel. Den er frisk. Så har vi vores stykke fisk her. Og så har vi lavet sådan nogle syltede vindruer på æbleddike og honning. En til en bare. Ikke noget andet. God honning og en god æbleddike. Så har vi lige lidt dill her til top her. Og så har vi lige vores kaviar her til slag på. Og så gør vi lige saucen til en ved gæsten.